med YouTube, mig og Mathias og Mads her. Vi vil bare lige vise en på Juvelzone, der er hacker, som hedder Tigerboy 59. Det er faktisk pænt irriterende. Og han har... Ja, han bruger flyhack. Han har så været så dum, at han var med i et party. Rigtig dumt party. Nu dør en af vores venner. Nej, han må lige Nuller, dø for satan! Det gør jeg. Det er faktisk bare skide hammerne irriterende, det der. Jeg var heldig. Ja, det er faktisk skide irriterende. Vi vil godt have, at I gør noget ved dem, de der to. Sætter dem i jail eller sådan et eller andet, i bare i dag, eller sådan noget, tilbændt dem, eller sådan et eller andet fik. Bare fuck dem op. Prøv at se, de bruger hack helt vildt. Altså lige når jeg starter, så flyver de rundt. Prøv at se, hvis jeg slår ham, så vil han flyve sindssygt. Ja, nu går jeg, prøv at se her. Vi skal lige få dem til at gøre det. Mathias, prøv at se her. Jeg optager det jo lige hurtigt, når I kommer ud dem. Slå dem lige, Mads. Mads, vent om! Mads, for satan. Jamen, han hacker for det. Helt vildt, mand. Forsenfield, helt shitet. Jeg døde for... Døde du? Prøv at se. Ja. Altså, det der, vi gider ikke... Vi gider ikke... Hvad filmer du tager? Stop med at filme. Vi gider ikke bruge alt vores pis på deres tid.